De er meget præcise her, men det er nøjagtigt sagt 17. Så jeg vil gerne overbyde velkommen til det kontinuerende møde. Jeg prøver jo for tredje gange, jeg påtager med det store erhverv. Og vi skal starte med at konstatere, om der er nogen... Nej, vi skal faktisk starte med at sige, at der er ikke nogen sang i dag. Så vi kan ikke få varmt vores sangstemme op, desværre. Og så skulle I helt sikkert til Kent. Der er heller ingen spørgsmål i dag. så vi går direkte til punkt 1. Jeg skal lige høre, om der er nogen indsigelse til dagsordenen, før det nu er her. Det ser vi ud til at tilfælde. Så ryger vi straks til punkt 1. Og det er valgte medlemmer stemmer 30 byrådet. Der vil jeg gerne starte med at sige tillykke til de 12 nyvalgte, der er kommet i byrådet. Vi starter her fra min højre flanke, John Arly Henriksen. Anne Katrine Olsen, og jeg må gerne sige ja. Ja. Maria Hallelin, var det rigtig snart? Udtalt. Ja. Godt. Torben Post. Ja. Niels Christian Nielsen. Ja. Så har vi Sten Tinninger. Ja. Og Palle Fischer, skal vi derovre i hånden? Ja. Morten S. Pedersen, Sol Pedersen. Ja. Jesper Larsen. Ja. René Borg. Ja, tak. Per Nykjær Jensen. Ja. Og Karl Magnus Bistrup. Ja. Har jeg glemt nogen nye, så må I være fingrene i vejret. Men tillykke til jer at komme med i Flemborg-Byrådet. Jeg skal selvfølgelig også have en tvivl til dem, som blev genvalgt, inklusive mig selv. De håber, vi får et godt 4 år. Og samarbejde til kommunens vel, bedste vel. Så går vi til punkt 1. Der skal vi have medlemmer og stedfortaler til Sønder Hyvård, de er dem, der er resteret her. Og det skulle egentlig være overstået med de præsentationer. Er der nogen, der har noget at sige til dem? Det er der ikke. Der er jo nok. Må lade tage stemme. Så går vi til punkt 2, og det er valg af borgmester. Forslag. Skal jeg ikke gøre nogen borgmester, det er jo nogen fremmere. Ja, hvem er det? Ja, det er jo spændende, hvem jeg vil foreslå nu. Men jeg vil godt foreslå Bo Hansen fra Socialdemokratiet som ny borgmester. Er der andre forslag? Det kunne være spændende med lidt kamp. Ja, kamp er god, ikke? Det er det her til at tilfælde. Bo, så er du alle sammen. Ja, vi skal selvfølgelig stemme om det, det er klart. Hvem kan stemme for Bo, som er til kommende på næste næste 4 år? Tak for det. 20. Det var samtlige, så er det ikke nogen, der stemmer hverken imod eller uden deres stemme. Tillykke med det, Bo. Det var et flot valg. Nu er det sådan, at jeg sætter herop, så jeg bliver simpelthen lidt nybo, ikke? Prøv at komme her. Det var sådan, at jeg har en lille gave til dig. Det havde jeg også, da din kollega, Bo Sørensen, blev valgt til borgmester. Det her også en til Lars Erik, da han blev valgt. Den første, det var tak til Tone med Magat til Kurt. Og han har faktisk lært rigtig meget af tak til Tone. Han har virkelig efter, vi har kendt ham for første gang, var vi ikke havde sådan et godt forhold til hinanden. Han er faktisk er blevet et rigtig dejligt menneske, som jeg sætter stor pris på. Nu er han ikke kun, det er han og det er det så ikke, men så må jeg sgu lige give ham det videre. Jeg har sagt det til ham før, og jeg vil gerne sige det igen. Lars Erik, du fik en 5'er. Det er sgu yngre lidt. Og nu kan vi så høre på debatmøderne. Jamen har du yngre, der slås I jo lidt med Bo, om vi nu har gjort det, eller Venstre har gjort det godt nok i den periode. Så det vil jeg lade afgøre, og det vil jeg egentlig vente med til om 4 år, hvor du om 4 år skal præsentere, og du har gjort det godt, og du har fået dine penge til at yde det. Som, eller i hvert fald få kommunens kassebeholdning på den rigtige vej, så ligesom at vi har råd til de ting, vi gerne alle sammen ønsker, nemlig at være velfærd.
Og i den forbindelse har jeg så selvfølgelig også en gave til dig, som jeg kan komme med og overrække dig personligt. Inden du får lov at komme herop, for jeg trækker tiden lidt. Værsgo, Bo. Du må gerne åbne nu. Og du skal ikke afgøre det igen. Jeg har sådan en forventning om, at Ægge vil blive glad. Lad os se. Her er der foreslået valggruppen
32, 50 og 63. Er der nogen bemærkninger til det? Det er der ikke. Dermed arbejder vi ud fra de to valggrupper. Så går vi til punkt 4. Det er valg af første viceborgmester og anden viceborgmester. Og jeg skal herfra foreslå, at valget af første viceborgmester er Lars Erik Brunemann fra Venstre. Og at anden viceborgmester er Søren Kongergaard fra Socialdemokratiet. Kan vi blive enige om det? Jeg skal kigge. Jeg vil bare være masser på, at vi jo har støttet på mesteren i valget, men altså, vi har ikke støttet legekammeraterne. Det bakker vi ikke op omkring valget af første viceborgmester, men altså, valggruppen har jo flertal til at udpege den viceborgmester, de vil, så det er ikke en viceborgmester, vi peger. Og det er Jesuits udsagn til efterretning, men det er ikke noget, vi skal stemme om. Det er det, der er indstillet, og det er det, der er vedtaget. Vi går videre til punkt 5, som handler om, at der skal udpeges 9 medlemmer til økonomiudvalget fra byrådets midte. Og de 9, der er foreslået, er Bo Hansen fra Socialdemokratiet, Lars Erik Brunemann fra Venstre, Hanne Klit fra Socialdemokratiet, Flemming Madsen fra Socialdemokratiet, John Arle Henriksen fra Socialdemokratiet, Henrik Jensen fra Det Konservative Folkeparti, Dorte Ulmose fra Dansk Folkeparti, Biver Jensen fra Venstre og Jesper Kiel fra Enhedslisten. Er der nogen kommentarer til det? Det er der ikke, så de nu er en del af. Punkt 6. Det er børne- og ungeudvalget. Her skal der udpege 7 medlemmer af byrådets midte. De 7, der er foreslået, er Henrik Nielsen fra Det Konservative Folkeparti, Karl Magnus Bistrup fra Alternativet, Maria Halleby fra Socialdemokratiet, Torben Frost fra Socialdemokratiet, Sten Tænding fra De Radikale, Dorte Ulmose fra Dansk Folkeparti og Mette Christensen fra Venstre. Værsgo til Jesper Kiel. Vi vil bare være opmærksom på, at vi faktisk er ved at ændre styrelsesvedtægten. Det kommer vi til om lidt, hvor vi udpeger 9 mennesker til 7 pladser. Men jeg går ud fra, at når vi nu endelig får vedtaget, og vi håber stadigvæk på, at der bliver opbakning til, at vi udvider og gør nogle udvalget, så vi er nogle flere, der kunne være med i det udvalg, at vi så kan vælge 2 supplerende medlemmer. Vi tager Jesper Kiels bemærkning til efterretning. Er der andre kommentarer til børn og udvalget? Det er der ikke. Så går vi videre til punkt 7. Det er udpegning af 7 medlemmer til kultur- og fritidsudvalget. De foreslåede er Lars Erik Brunemann fra Venstre, Søren Kongeborg fra Socialdemokratiet, Anne-Katrine Olsen fra Socialdemokratiet, Sten Tænding fra Det Radikale, Morten Sol Petersen fra Dansk Folkeparti, Jesper Ulmose Venstre og Susanne Kustenhoff fra Enhedslisten. Er der nogen bemærkninger til kultur- og fritidsudvalget? Det er der ikke. Så går vi videre til punkt 8. Det er Social- og Sundhedsudvalget. Der skal ligeledes udpeges 7 medlemmer fra byrådets midte. De 7 foreslåede er Hanne Klit fra Socialdemokratiet, Anne-Katrine Olsen fra Socialdemokratiet, Hanne Ringgaard Møller fra De Radikale, Jesper Larsen fra Dansk Folkeparti, René Hård fra Venstre, Mette Christensen fra Venstre og Susanne Gustenhoff fra Enhedslisten. Er der nogen bemærkninger til det? Det er der ikke. Så går vi til punkt 9. Det er beskæftigelses- og integrationsudvalget. Her skal vi også vælge 7 medlemmer fra byrådets midte. Og de foreslåede er Pia Dam fra Socialdemokratiet, Hanne Ringgaard Møller fra De Radikale, Maria Halleby fra Socialdemokratiet, Niels Christian Nielsen fra Socialdemokratiet, Jesper Larsen fra Dansk Folkeparti, Per Nykjær Jensen fra Venstre og Karl Magnus Bistrup fra Alternativet. Ingen bemærkninger?
går videre til punkt 10. Det er teknik- og erhvervsudvalget, hvor vi skal udpege 9 medlemmer fra byrådets midte. Og de 9 foreslåede er Flemming Madsen fra Socialdemokratiet, Per Nykjær Jensen fra Venstre, Niels Christian Nielsen fra Socialdemokratiet, Torben Frost fra Socialdemokratiet, John Arling Henriksen fra Socialdemokratiet, Palle Fischer fra Konservative Folkeparti, Jens Munk fra Dansk Folkeparti, René Hård fra Venstre og Jens Erik Laudrup Skolde fra Enhedslisten. Det giver heller ikke anledning til nogle bemærkninger. Tænk sig, hvis det er 4 år og så hurtigt, så skal vi nok nu her. Punkt 11, det er Miljø- og Naturudvalget. Der skal udpeges 7 medlemmer. Her er foreslås Bruno Hansen fra Socialistisk Folkeparti, Henrik Jensen fra Det Konservative Folkeparti, Søren Kongegaard fra Socialdemokratiet, Pia Dam fra Socialdemokratiet, Morten Sol Petersen fra Dansk Folkeparti, Birger Jensen fra Venstre og Jesper Kiel fra Enhedslisten. Er der nogen bemærkninger til det? Så er det sådan, at efter punkt 11, der skal udvalgene ud og konstituere sig i udvalgsværelser, som ligger den vej her til at vise publikum, fordi I er jo selvfølgelig godt klar over, hvor det ligger. I skal orientere jer via dørene, fordi de fleste af jer er jo medlem af 2 udvalg, og derfor så er der ligesom lidt koordinering i forhold til det. Er det godt, så suspenderer jeg mødet, og så vil jeg appellere til, at når I har afsluttet selve valghandlingen derude, så vender vi tilbage her til. Ja, vi genoptager mødet igen. Vi har jo rundsmæssigt en lang dagsorden foran os. Vi fortsætter med punkt 12, som er udpegning af 2 medlemmer og 2 personlige supplanter til børn- og ungeudvalget, også kaldet paragraf 18-udvalget. Og der er foreslået Mette Christensen fra Venstre, og hendes supplant, der foreslås det René Hård, og så foreslås det Jens Erik Laudrup Skolde fra Enhedslisten, hvis supplant er Susanne Kusmenhoff, ligeledes fra Enhedslisten. Er der nogen bemærkninger til det? Det er ikke, så er det punkt 13, Beredskabskommissionen, og der skal vi udpege et medlem, og det er borgmesteren, som indtræder det, og derfor er det godkendt til at foreslå. Det er der ikke bemærkninger til. Punkt 14, Distriktsudvalget for hjemmeværende. Der skal vi udpege et medlem, og der foreslås Mads Fredeløbe fra Venstre. Der er ingen kommentarer til det. Og så kommer den store sproglige test. Punkt 15. Ekspropriations- og taksationskommissionen efter ekspropriationsprocessloven. Det vil jeg slet ikke gentage. Der skal være udpeget en person til ekspropriationskommissionen og en person til taksationskommissionen. De 2, der foreslås, det er til den første del Hans Erik Hellegaard fra Venstre, og til den anden del er det Ivar Lauritsen fra Socialdemokratiet. Det godkender vi også. Punkt 16 er Fredningsnævnet. Der skal vi udpege et medlem og en supplant. Christian Ulrik fra Det Konservative Folkeparti foreslås, og supplanten der foreslås Rudi Rosborg Krav. Det er godkendt det. Her vi. Punkt 17 er grundlisteudvalget. Der skal vi udpege 5 medlemmer. De forslag, der bor i det her, er Kim Christiansen, Socialdemokratiet, Dorte Jørgensen, Socialdemokratiet, Søren Lindhardsen, DST, Susanne Borg Rost, Venstre, Svend Axel Hansen, Venstre. Kan godkende det? Kan vi? Punkt 18 er udpegning til handicaprådet. Der skal vi finde et medlem og en supplant fra byrådets midte.
Det forslag, der er, det er Birte Stjerneborg fra Socialdemokratiet og Sofie Hanne Klit fra Socialdemokratiet. Der er en kommentar til det. Så går vi til punkt 19. Det er hegnsynsmænd samt vurderingsmænd vedrørende hegnslov og mark- og vejfredningslov. Der skal vi udpege tre medlemmer og supplanter til dem. Der skal man have nogle særlige egenskaber, og den første handler om en plantningskyndig. Og der udpeger vi Niels Rasmussen fra Venstre, og hans supplant, der foreslås det Poul Weber. Og så skal vi udpege en bygningskyndig, der foreslås Leif Jørgensen fra Socialdemokratiet, og Hans Ole Olsen fra Det Konservative Folkeparti foreslås som supplant. Og endelig er der en tredje person, der skal udpeges, det er Torben Jensen fra Socialdemokratiet, og hans supplant der foreslås til Bjarne Elnegård, ligeledes fra Socialdemokratiet. Torben Jensen foreslås som formand. Er der nogen bemærkninger? Det er det heller ikke. Punkt 20. Det handler om KL's delegeremøde. Vi skal vælge 8 delegerede og 8 supplanter til kommunernes landsforening. Kommunalpolitiske topmøde. De 8 personer er Bo Hansen, Hanne Klit, John Arle Henriksen, Henrik Nielsen, Dorte Ullemose, Lars Erik Urnemann, Biver Jensen og Jesper Kiel. Og deres supplanter kan læses på dagsordenen her. Er der nogen kommentarer til det? Ja, det er ikke. Punkt 21 af KL's repræsentantskab. Der skal vælges en stedfortræder for borgmesteren til KL's repræsentantskab. Lars Erik Urnemann fra Venstre foreslås. Det kan byrådet også støtte. Vi går videre til punkt 22, Klintholm IS. Der skal vælges et medlem og en stedfortræder til bestyrelsen af Klintholm IS. Her foreslås Henrik Nielsen fra Det Konservative Folkeparti, og hans stedfortræder, der foreslås Biver Jensen fra Venstre. Kan vi støtte det? Kan vi. Punkt 23, kredsrådet vedrørende politiets virksomhed. Der skal vi vælge en stedfortræder for borgmesterens kredsråd for Fyns politikreds, og her foreslås Lars A. Bornemann fra Venstre. Og det er godkendt. Punkt 24 er Naturgas Fyn. Her skal vi vælge et medlem og en stedfortræder til bestyrelsen af Naturgas Fyn. Her foreslås John Arle Henriksen fra Socialdemokratiet, og hans stedfortræder bliver Flemming Madsen fra Socialdemokratiet. Kan vi godkende det? Det kan vi. Punkt 25 er Stenstrup Fjernvarme. Her skal vi pege på et medlem, og der foreslås Anders Andersen på Socialdemokratiet. Det er også muligt. Punkt 26 er Svendborg Fjernvarme. Her skal vi udpege et medlem fra byrådets midte, og der foreslås Jesper Udmose fra Venstre. Kan vi godkende det? Punkt 27 er Svendborg Kraftvarme. Der skal udpege tre medlemmer fra byrådets midte, og foreslået er Torben Frost, Socialdemokratiet, Ove Engstrøm, Konservativ, og Dorte Ullemose, Dansk Folkeparti. Henrik Nielsen, værsgo. Ja. Jamen, vi har en fremskridt både vedtægter og ejerstrategi, og vi kan se, at det ikke behøver at være medlem fra byrådets midte. Og derfor har vi indstillet Ove Engstrøm, også for at få, hvad skal man sige, noget kontinuitet, da han har siddet som formand i den periode, vi vil have. Og det er jo sådan, at når Erik herfra siger, at det er rigtigt, så er det rigtigt. det er godkendt, Henrik. Det er Ove Engstrøm, der indstilles til bestyrelsen. Godt, det er også godkendt. Vi går videre til punkt 28. Det er Svendborg Vejbelysning. Der skal udpeges 5 medlemmer. Og de foreslåede er Flemming Madsen, Socialdemokratiet,
Niels Christian Nielsen, Socialdemokratiet, Per Nykjær Jensen, Venstre, Birger Jensen, Venstre og Jesper Kiel fra Enhedslisten. Det kan vi også støtte. Punkt 29 er Sydfyns elforsyning. Jeg håber, at I bliver over med mig. Der er 30 repræsentanter, som skal udpeges til Sydfyns elforsyningsrepræsentantskab. De er beskrevet på den liste, der er nede igennem. Og jeg vil spørge, når I kigger ned over de partier, som I hver især er repræsenteret, det giver anledning til anmærkning. Det er ikke tilfældet, og dermed så er punkt 29 også udkendt. Punkt 30. Taksations- og overtaksationskommissionen efter lov om offentlig vej. Her skal vi udpege to personer til optagelse på listen over medlemmer af taksationskommissionen og en person til optagelse på listen over medlemmer af overtaksationskommissionen. Det første punkt, der foreslås Torben Jensen fra Socialdemokratiet og Uwe Engstrøm fra Konservative. Og til den anden del, der foreslås Poul Weber fra Venstre. Det er også godt. Punkt 31, Trafikselskabet Fynbus. Der skal vælges et medlem fra byrådets midte, som skal være del af repræsentantskabet i Trafikselskabet Fynbus. Der foreslås Flemming Madsen fra Socialdemokratiet. Kan du godkende det? Det kan vi. Punkt 32 handler om vand og affald. Vi skal udpege fem medlemmer til bestyrelsen. Og her der foreslås der Søren Kongegaard fra Socialdemokratiet, Niels Christian Nielsen fra Socialdemokratiet, Per Nykjær Jensen fra Venstre, Birger Jensen fra Venstre og Jesper Kiel fra Enhedslisten. Kan vi støtte det? Nej. Jeg kan ikke stemme for det. Jeg kan få lige ud. Altså strengt taget er det her lidt til afstemning, fordi at det foregår efter en domstolsproces, så skal man sådan set tage til efterretning, og så lytte til dem, der har udpegningsretten, hvem udpeger de, og så tager man det til efterretning. Så derfor er det sådan set, at dem, der har udpegningsretten, der kan sige, altså hvis de vil udpege nogle andre, dem der står her. Bare ikke skal stemme for det, så. Det skal du ikke. Du skal sådan set anerkende, at dem, der har udpegningsretten, udpeger dem, de synes, der er bedst. Okay. Er der andre bemærkelser? Det er det ikke. Vi går videre til punkt 33, som er beboerklagenævnet. Og her der skal vi have valgt nogle personer, som har en særlig indsigt i lige netop det her område, og de foreslås i den tekst, den indstilling, der ligger. Er der nogen bemærkninger til det? Så er det godkendt. Vi fortsætter med punkt 34. Bestyrelsen for de selvejende institutioner Mærsgården og Mærsgårdens udbygning. Der skal vi vælge tre medlemmer til bestyrelsen. Og her er der foreslås Karl Strandhave fra Socialdemokratiet, Heidi Brun fra det Konservative Folkeparti og Ulla Larsen fra Venstre. Jeg godkender det. Det kan vi. Punkt 35, der skal vi udpege fire medlemmer til bevillingsnævnet. Og her skal et af de fire medlemmer være sagkyndig medlem med økonomisk indsigt. De fire, der er foreslået, er Claus Krostak fra Socialdemokratiet, Mads Jørgensen fra Socialdemokratiet, Frederik Kone fra Enhedslisten, og det er så den person, som bliver medlem med en særlig økonomisk indsigt. Og den sidste er Olof Christensen. Kan vi gå igennem det? Det kan vi. Punkt 36 er bygningsforbedringsudvalget. Der skal vi vælge to medlemmer og to supplanter. Det foreslås
Bjarne Elvegaard, Socialdemokratiet, og hans supplant, der foreslås det, er Mads Jørgensen fra Socialdemokratiet. Og den anden, der foreslås, er Uwe Engstrøm fra Det Konservative Folkeparti, og hans supplant bliver Billas Engstrøm fra Det Konservative Folkeparti. Det kan vi også gå igennem. Så skal vi have udpeget et medlem fra byrådets midte til bestyrelsen på CSV Sydfyn, og faktisk også supplant, selvom det ikke står beskrevet, det har CSV særligt ønsket. Der foreslås Karl Magnus Bistrup fra Alternativet, og hans supplant bliver Mette Christensen fra Venstre. Det er punkt 38 er en fri lærerskole i Aalborg. Her der skal vi udpege en repræsentant til den fri lærerskoles tillidsmandsmøde. Og her der udpeges Arne Ebsen. Kan vi gå igennem det? Det kan vi. Punkt 39. Den politiske styregruppe vedrørende den fynske kulturaftale. Der skal udpeges en repræsentant og en stedfortræder til den politiske styregruppe vedrørende den fynske kulturaftale. Og der er forslag Lars Erik Bordemann og hans supplant bliver Jesper Ullemose, og de tilhører begge to partiet Venstre. Kan vi støtte det? Det kan vi. Punkt 40 er dommerkomiteen til Blå Kant-konkurrencen. Der skal vi udpege fem medlemmer fra byrådet, og der foreslås Bo Hansen fra Socialdemokratiet, Flemming Madsen fra Socialdemokratiet, Henrik Nielsen fra Det Konservative Folkeparti, Mette Christensen fra Venstre og Jens Erik Lavlund Skotte fra Enhedslisten. Kan vi støtte det? Det kan vi. Punkt 41 er udpegning til Fyn. Her der skal findes to medlemmer, og der foreslås Martin Larsen fra Det Konservative Folkeparti og Arne Ebsen. Kan vi støtte det? Det kan vi. Punkt 42, Folkeoplysningsudvalget. Der skal udpeges tre medlemmer og tre stedfortrædere. Og der foreslås Trine Olsen fra Socialdemokratiet, og hendes supplant bliver Søren Kongeborg, ligeledes fra Socialdemokratiet. Sten Tjenning fra De Radikale, og hans supplant, der foreslås Anne Ringgaard Møller, ligeledes fra De Radikale. Og endelig indstilles Lars Erik Bordemann fra Venstre, og hans supplant bliver Jesper Ullemose fra Venstre. Det er der ingen kommentar til, så det er også godkendt. Vi går til punkt 43. Fonden Fylla. Her der skal vi vælge et medlem fra byrådets midte til bestyrelsen, og der foreslås Bo Hansen. Det ser også ud til at være godkendt. Vi går til punkt 44, det er fonden Gudmehallerne og Gudmehallerne AS. Der skal udpeges et bestyrelsesmedlem til fonden Gudmehallerne og en repræsentant uden stemmeret til Gudmehallerne AS. Her der foreslås på den første del, som handler om fonden Gudmehallerne, Jens Munk fra Dansk Folkeparti. Og på den anden del, der handler om repræsentant uden stemmeret i Gudmehallernes AS, der foreslås Jesper Ullemose fra Venstre. Og det kan vi også støtte. Punkt 45 er forsamlingshusudvalget. Der skal vi udpege et medlem fra kultur- og fritidsudvalget til forsamlingshusudvalgets bestyrelse. Og der foreslås Søren Kongeborg fra Socialdemokratiet. Og det kan vi også støtte. Punkt 46 er gamle Elmegård, Drejøs Bygningskulturhistoriske Bevaringsfond. Der skal vi udpege et medlem til bestyrelsen, og der foreslås Lars Erik Bornemann fra Venstre. Det er også godt. Punkt 47 er Go to Green. Der skal vi vælge et medlem til bestyrelsen af Go to Green. Og der foreslås Jesper Kiel fra Enhedslisten.
også godkendt. Punkt 48 er grønt råd. Vi skal vælge en repræsentant fra Miljø- og Naturudvalget, og samtidig så skal det udpeges til en repræsentant for Teknik- og Erhvervsudvalget. Her foreslås Bruno Hansen fra SF og Palle Fischer fra det konservative Folkeparti. Det kan vi også godkende. Punkt 49 er et medlem, der skal vælges til halvudvalget, og der foreslås Lars Erik Bornemann fra Venstre. Og det er også vedtaget. Punkt 50, SMA og plejecenter. Der skal vi vælge 5 medlemmer og 5 personlige stedfortrædere til bestyrelsen. Der foreslås Jørgen P. Nielsen fra Socialdemokratiet. Og hans stedfortræder, der foreslås Gitte Pors fra Socialdemokratiet. Kent Jørgensen indstilles også til som bestyrelsesmedlem, og hans stedfortræder bliver Hanne Bering fra Socialdemokratiet. Lone Juhl Stærmose fra Venstre, og hendes stedfortræder bliver Maria Borebil Petersen. Leif Sundberg fra Venstre, og hans stedfortræder bliver Svend Rossager. Og til sidst foreslås Karen Irene Nielsen fra Dansk Folkeparti, og hendes stedfortræder bliver Flemming Rasmussen fra Dansk Folkeparti. Kan vi gå igennem det? Det kan vi. Så skal vi også udpege til huslejenævnet, og på samme måde som vi er tidligere på, så er det folk med en særlig faglig baggrund, som er udpeget. Og I kan læse i jeres indstilling, hvem de personer er. Jeg skal selvfølgelig bare høre, om der er nogen indvendinger til, at de personer kan udpeges til den her opgave i forskningsvejen. Det er det. Punkt 52 er valg til integrationsrådet. Der skal vi vælge 2 medlemmer fra byrådets midte. Og der foreslås Hanne Ringgaard Møller fra Det Radikale Venstre, og hendes stedfortræder bliver Sten Tinning fra Det Radikale Venstre. Og så foreslås det Jens Erik Lavrum Skotte fra Enhedslisten, og hans stedfortræder bliver Susanne Hustenhoff fra Enhedslisten. Det kan vi også støtte. Så skal vi have udpeget et medlem og supplant til Laksø. Og der foreslås Kim Christiansen fra Socialdemokratiet og supplant Mads Jørgensen fra Socialdemokratiet. Det kan vi også støtte. Punkt 54 er modtagestation Syddanmark IS. Der skal udpeges en repræsentant til bestyrelsen for modtagestation Syddanmark. Og der foreslås Bruno Hansen SF, og hans supplant, der foreslås at Søren Kongborg fra Socialdemokratiet. Det er også godkendt. Punkt 55 er Naturama. Der skal vælges 2 medlemmer til Naturamas bestyrelse. Og der foreslås Bo Hansen fra Socialdemokratiet og Lars Erik Bornemann fra Venstre. Det er også godkendt. Punkt 56 af Naturturisme IS. Der skal udpeges 2 medlemmer til bestyrelsen, og der foreslås Flemming Madsen fra Socialdemokratiet og Henrik Nielsen fra Det Konservative Folkeparti. Og det kan vi også godkende. Punkt 57 er Poul Hude og Hustrus Fribog. Det må jeg indrømme, jeg har skilt det der. Jeg vidste ikke, der var sådan en Fribog. Men det ved jeg så nu. Og det finder jeg endnu mere ud af, fordi det er faktisk mig, Bo Hansen, der foreslås til udpegning af den fond. Og det ser jeg ikke ud til at være noget til. Vi går videre til punkt 58, som er Produktionsskolen Sydfyns Erhvervsforskolen. Der skal udpeges 2 medlemmer, og der foreslås Maria Hallepin fra Socialdemokratiet og Henrik Nielsen fra Det Konservative Folkeparti. Det er også godkendt. Punkt 59 er til CIMAC. Der skal udpeges 2 medlemmer og en stedfortræder til bestyrelsen i CIMAC. Der foreslås Bo Hansen
og hans stedfortræder bliver Flemming Madsen, og de er begge to fra Socialdemokratiet, og foreslås Per Nykjær Jensen fra Venstre. Og de er velkommen. Okay, jeg får at vide, at der kun er én stedfortræder, som så er stedfortræder for de to valg. Punkt 60. Skatte- og vurderingsankenævnet. Der skal vi udpege et medlem og suppleant til skatteankenævnet Svendborg, og et medlem og suppleant til vurderingsankenævnet Odense. Den første, der foreslås, er Louise Brandstrup fra Socialdemokratiet, og hendes suppleant, der foreslås, Dorte Jørgensen fra Socialdemokratiet. Og på den anden, der handler om vurderingsankenævnet i Odense, der foreslås Lars Hopsen fra Det Konservative Folkeparti, og hans suppleant bliver Hans Ole Olsen fra Det Konservative Folkeparti. Og det er også godkendt. Punkt 61 er udpegning til skolerådet for Svendborg Søfartsskole. Der skal vi vælge to medlemmer. Det ene medlem skal være søfartskyndig, og det andet medlem skal vælges fra byrådets midte. Her er det foreslås John Arling Henriksen som byrådsmedlem, og Daniel Vindsløv Stilling som søfartskyndig fra Venstre. Og det er også det. Punkt 62 er Stensfrugthallen. Der skal vi udpege to medlemmer til bestyrelsen for den selvejende institution Stensfrugthallen. Her foreslås Bente Kragvald fra Socialdemokratiet og René Hård fra Venstre. Og det er også godkendt. Punkt 63 er Strandløst Boliger. Vi skal udpege fem medlemmer og fem personlige stedfortrædere til bestyrelsen. Der foreslås Hanne Bering fra Socialdemokratiet og stedfortræder for hende bliver Kent Jørgensen. Der foreslås Gitte Pors fra Socialdemokratiet og hendes stedfortræder bliver Jørgen P. Nielsen. Der foreslås Herdis Jensen fra Venstre og hendes stedfortræder foreslås Leif Sundberg ligeledes fra Venstre. Der foreslås Ulla Larsen fra Venstre og hendes stedfortræder bliver Svend Brosager. Og til sidst så foreslås der Jensen fra Dansk Folkeparti og hans stedfortræder. Der foreslås Michael Stenner også fra Dansk Folkeparti. Det er også godkendt. Punkt 64 er valg til bestyrelsen af Svendborg Erhvervsskole og Gymnasium. Der skal udpeges et medlem til det, og der foreslås Pia Dang fra Socialdemokratiet. Det er også godkendt. Punkt 65 er valg af et medlem til bestyrelsen af Svendborg Gymnasium og HF. Der foreslås Hanne Ringgaard Møller fra De Radikale. Og det er også godkendt. Punkt 66 er Svendborg Kommunes uddannelseslegat. Der skal udpeges tre medlemmer fra byrådets midte. Der foreslås Bo Hansen, Maria Halleby og Mette. Det er også det. Punkt 67 er udpegning af medlem til bestyrelsen af Svendborg Vandrehjem. Her foreslås Kjeld Jakobsen. Det er også godkendt. Punkt 68 er Sydfyns Elforsynings almennyttige fond. Der skal udpeges to medlemmer til den, og der foreslås Bo Pensen og Lars Erik Kornemann. Jeg kan lige til at tænke, at den funktionsperiode er faktisk på skud fra valgpladsen, derfor er det faktisk som omtøver i 4 år. Jeg skal spørge, om den oplysning ændrer jeres vurdering af, at det er godkendt. Det ser jeg ikke sådan ud. Det er jeg glad for. Tillykke med dig til. Punkt 69 er Sydfyns Fri Fagskole. Der skal vi udpege medlem til bestyrelsen
Ærmehuset fra Køben. Og det er også godkendt. Punkt 70 af sygekassens hjem. Der skal udpeges 3 medlemmer til bestyrelsen. Og medlemmerne vil i den her henseende ikke være medlem af Svendborg Byråd. Der foreslås Rita Pilgaard Nielsen fra Socialdemokratiet, Lotte Tejlsø fra Socialdemokratiet og Mads Fredløb fra Venstre. Og det er de tre udpeget til. Turistforeningen Sydfyn. Valg af et medlem til bestyrelsen af Turistforeningen Sydfyn. Og der foreslås Flemming Madsen fra Socialdemokratiet. Og det er også vedtaget. Punkt 72 handler om UU Center Sydfyn. Der skal udpeges 2 personer fra Svendborg Byråd. Og der foreslås Pia Dam fra Socialdemokratiet og Henrik Nielsen fra Det Konservative Folkeparti. Det er vedtaget. Punkt 73. Valgbestyrelse for Svendborg-kredsen. Svendborg-kredsen ved Folketinget, Europaparlamentsvalget og folkeafstemning. Det var svært. Skal udpeges 4 medlemmer og 4 stedfortrædere. Det første medlem, der foreslås Bo Hansen, stedfortræder Flemming Madsen. Henrik Nielsen foreslås også som medlem med stedfortræder Palle Fischer. Bruno Hansen fra SF foreslås som medlem med stedfortræder Hanne Klint fra Socialdemokratiet. Og Lars Erik Kornemann fra Venstre foreslås med stedfortræder Mette Christen fra Venstre. Det er punkt 74. Valgbestyrelse ved kommunal- og regionsvalg. Der er foreslået 5 medlemmer af det og 5 stedfortrædere. Medlemmerne er Bo Hansen, Henrik Nielsen, Bruno Hansen, Lars Erik Kornemann. Og deres stedfortrædere, der foreslås Flemming Madsen, Palle Fischer, Hanne Klit, Mette Christensen og Susanne Gustenholm. Kan du godkende det? Det kan vi. Punkt 75 er Vesterskærlingehallen. Der skal udpeges 2 medlemmer til bestyrelsen af den selvejende institution Vesterskærlingehallen. Her foreslås Biver Jensen fra Venstre og Jens Sandholm Knudsen, som er repræsentant for skolen. Det er også godkendt. Punkt 76 handler om byrådvalget. Der skal udpeges 2 medlemmer for byrådets midte. Og her foreslås Niels Christian Nielsen fra Socialdemokratiet og René Hård fra Venstre. Det er også godkendt. Og så handler punkt 77 om bemyndigelser, hvor vi giver nogle særlige bemyndigelser i forhold til underskrifter på optagelse af lån, garantiforpligtelser og så videre. Dem, som direktionen anbefaler, der skal, at bemyndigelsen skal gives til, er Erik Vendorf, Jens Otto Kromand, Torben Jørgensen og John Jensen. Så er der også en bemyndigelse til underskrift i forhold til køb og salg af jord og ejendom, og den skal gives til Søren Bak Madsen, som er ejendomsmand. Søren Bak Madsen. Kan vi godkende de bemyndigelser? Det kan vi. Og så er der faktisk et punkt til sidst, som ikke er en opremsning. Jeg er glad for, Jesper, at du har det på. Det er punkt 78, som er en orientering fra Jesper G. Vil du selv sige noget om, Jesper? Jamen, det er bare, jeg er jo lige prøvet til igen på et par tid, og derfor vil jeg gerne blive vedtaget. I starten af nye år, så kommer vores første supplant Stina ind på de poster, hvor jeg ellers sidder på. Alt muligt ellers ud på det arbejde, Jesper, det er spændende at få lov til at træde ind, at få en sådan situation også.
så gennemgår Erik altid protokollen, og det er sådan også den appel herfra til, at når der kommer et nyt byråd, så er der sådan lidt en håb om en større disciplin. Så det er vigtigt lige netop, når nu vi får gennemlæst protokollen til sidst, at vi bliver siddende og lytter til, hvad vi har besluttet undervejs. Jeg vil så sige, at det er måske lidt særligt, hvis jeg ikke skulle gennemgå de 78 beslutninger, vi lige har truffet en gang til. Så det synes jeg faktisk, at vi lige i dag måske skulle friholde os fra. Men er der nogle ændringer, som er værd at nævne? Fordi ellers så tænker jeg jo, at I har det skrive, I har i hånden. Og så kunne jeg ikke lige præcisere, hvad der er for nogle ændringer. Jeg tror, vi skal stille det først. Jeg har et spørgsmål til Borg 18. Hvor er det væk? Det er kun fordi, at vi bliver vel anbefalet at udpege en fra byrådets midte. Det gør vi så ikke, og det kan være fint nok, men jeg skal bare være sikker på, at det er sådan, det er. Ja, og så kan vi sige, det er Socialdemokraterne, der udpeger, og vi har med lytter til anbefalingen, men vi har så besluttet at indlægge vores baglæns til med, hvad vi mente var så gode egenskaber i forhold. Tak. Ja. Nytår og sige, at jeg glæder mig utrolig meget til det samarbejde, der venter med jer.